Christoffer Østergaard, en forlængelse med Skive IK. Tillykke med det først og fremmest. Tak for det. Hvad var grunden til, at du valgte at forlænge? Jamen, jeg gik egentlig på ferie med en idé om, at jeg skulle søge nogle nye udfordringer. Men ferien var god på den måde, at jeg kom lidt væk fra fodbold og fik tænkt sæsonen lidt igennem. Hvilket også fik mig til at vurdere, at jeg skulle blive i Skive, og jeg har lidt den holdning, at rykker man ned, så kan man også kæmpe for at rykke op igen. Nu siger du, at du valgte at blive trods overvejelser. Hvad var det lige nøjagtigt, der gjorde, at du var helt overbevist om, at det var i Skive, du skulle være? Jamen altså, jeg vil sige, at nu har jeg været her 2 år, og jeg har følt mig meget vældig i klubben. Jeg har fået lov at tage et stort ansvar i klubben. Og forhåbentlig i anden division gå hen og blive en stor klub, hvis man kan sige det sådan, og et hold, som skal dominere og som skal vinde en masse kampe, det tiltrækker mig egentlig meget. Det er ikke noget, jeg som sådan har prøvet så meget. Jeg prøvede det lidt over med Hobro i første division, men det tiltrækker mig, og formentlig skal ud og vinde en masse fodboldkampe og blive et stort hold i anden division. Hvad er det for det skivehold, du kommer til at være en del af den kommende sæson her, tror du? Jamen, jeg vil sige lige nu, jeg tror vi er 9-10 stykker lige nu i truppen, så det er svært at sige på nuværende tidspunkt, men jeg har selvfølgelig talt lidt med Brandhoff om, hvad der formentlig kommer til at ske, og jeg er ret fortrøstningsfuld i forhold til, at vi kan få samlet en stærk trup, og jeg ved også, at der kommer nogle unge gutter op, som er meget motiveret for at skal vise sig frem her fra klubben, så jeg er sikker på, at når vi står i august og spiller første turneringskamp, så har vi et slagkraftigt hold, og et hold, som kan spille mere om de øverste pladser.